Petersen blå, Scott Nichols hvid og Jason Crump gul. Det er de fire. Og altså, Nicky Petersen ikke den, der har scoret flest point i aften, men altså alligevel fik sig slæbt i finalen. Nicky Petersen i blå. Hej! Scott Nichols kan ikke stå for presset. Han bliver udelukket. Det minder om Nicky Petersen i Parken 2003. Han bliver udelukket. Det var taben. Ja, det er slut. Nej, antiklimaks for britterne. Hold op. Ja, den er god nok. Nej, de sidder og ryster på hovedet her på længere. Katastrofe for britterne. Ja, det var lidt synd. Dermed Nicky Petersen sikker på at ryge på podiet for femte gang i år. Men det ser mærkeligt ud, for han når egentlig at redde den. Han slipper koblingen først. Der får vi den. Ja, den er jo... Der er slet ikke noget at diskutere. Men ellers en flot start. Ja, Crump, han sidder bare... Nicky Petersen blå, Jason Crump. Gul hjelmfarve. Det er godt nok en herrefinale. Og det er Jason Crump. Nicky Petersen sendt ned på tredjepladsen. Jason Crump og Greg Hancock, der ligger og kæmper om det. Og Nick er ude af kontrol, og han er af. Nicky Petersen styrter. Og skal han skynde sig at løbe ud? Det tror jeg, han gør. Jeg tror også, han når det. Han når at komme væk. Det er god sportsånd af Nicky Petersen. Det må vi sige, og lad os se duellen her. Sikke en finale. God sportsånd af Nicky Petersen. Ja, det var stærkt godt. Jeg håber, han hentede en rigtig masse der. En omgang tilbage. Det står til Jason Crump. Sin første sejr i næsten 2 år, hvis han kan holde hjem. Sidste forsøg fra Greg Hancock. Crump vinder. Det er god sportsånd af Nicky Petersen. Det må vi sige, og lad os se duellen her. Sikke en finale. God sportsånd af Nicky Petersen. Ja, det var stærkt godt. Jeg håber, han hentede en rigtig masse der. En omgang tilbage. Det står til Jason Crump. Sin første sejr i næsten 2 år, hvis han kan holde hjem. Sidste forsøg fra Greg Hancock. Men Crump vinder. Det er ikke uventet. Vi havde snakket om det. Crump er tændt igen. Han bliver konge af Cardiff. For en aften. Samtidig med, at Nicky Petersen stadigvæk ligger inde på grønsværen og kan konstatere, at han altså kommer på podiet, selvom han styrtede. 6 point til Jason Crump. 4 point til Greg Hancock. 3 point til Nicky Petersen. Og 0 til Scott Nichols. Nu bliver det altså...